Jeg tror ikke, jeg ved, hvad pokker dansket er, men måske så kan Lundbye godt male det. Det er som om, Lundbye, han kan få ensomheden ind bag det gemytlige. Han kan få det afstemte til at blive selsomt og vemodigt. Og han viser et eller andet, som er bag ved det her danske diplomatiske. Prøv at overveje, hvordan går man ind i det her landskab? Føler man sig egentlig velkommen? Bemærk mærke i øvrigt accenten, som er de spidse skyer. Når man skal male noget, der er meget fladt, så er det meget vigtigt med skyer.